ærede gæster. Mit navn er Maria Møller, og jeg er meget beæret over i dag at blive en del af Aarhus Universitets officielle historie. Jeg begyndte på Aarhus Universitet i 2012, og jeg er netop påbegyndt mit sidste år som kandidatstuderende på uddannelsesvidenskab. De hurtige af jer har nok regnet ud, at jeg dermed ikke er en del af det politiske ideal. Jeg har nemlig skiftet uddannelse undervejs, og det er her, jeg vil begynde min fortælling. Jeg begyndte mit uddannelsesforløb på Aarhus Universitet i Herning. Her læste jeg international kommunikation og multimedie. Jeg er født og opvokset i Herning, så det virkede så dejligt trygt at blive ved det, jeg kendte, samtidig med, at jeg startede et nyt kapitel i mit liv. Jeg har lært meget siden dengang. På studiet fik jeg mange nye gode venner. Jeg synes faktisk, det var rigtig fedt at studere i uddannelsesbyen Herning. Jeg lærte hurtigt mine medstuderende at kende, og underviserne på tværs af uddannelserne. På mit sidste år var jeg i praktik. Her lærte jeg, at jeg ikke var kommet på rette hylde. Ikke et ondt ord at sige om praktikstedet, tværtimod. Men jeg kunne mærke, at jeg skulle noget andet. Jeg og mine personlige egenskaber skulle sættes mere i spil. Ved en tilfældighed hørte jeg om uddannelsesvidenskab, og jeg var solgt. Som uddannelsesvidenskaber bliver jeg ofte spurgt, jamen, hvad kan du så bruge det til, eller hvad bliver du så? Ofte fortæller jeg, at eftersom at vi i Danmark har bestemt os for at være en del af den vidensøkonomiske dagsorden, så giver det i sig selv ret god mening at uddanne folk til at vide en masse om viden, uddannelse, læring og udvikling. Nogle gange så er jeg lidt mere modig. Og så svarer jeg, at drømmen er at blive enten uddannelses- eller undervisningsminister. Eller et sted derhen af. Jeg interesserer mig nemlig, og heldigvis kan man sige, ualmindeligt meget for uddannelse. Da jeg startede på uddannelsesvidenskab, så faldt det hele lidt mere på plads. Og selvom jeg kunne mærke, at jeg nu havde ramt rette hylde, så ville jeg aldrig have været de 2 år i Herning foruden. Jeg kunne nemlig mærke, at jeg anden gang havde en bedre fornemmelse af, hvad det vil sige at være studerende. Jeg var selvfølgelig også blevet 2 år ældre, men det var noget andet, der var sket. Jeg havde lært noget. Og selvom international kommunikation og multimedie kan virke langt fra uddannelsesvidenskab, så havde jeg lært meget, jeg kunne tage med mig. Som uddannelsesvidenskaber, så tror jeg på, at så længe at vi reflekterer, undersøger, lykkedes og tager fejl, så lærer vi altid noget. Vi lærer tidligere og tidligere at være fokuseret og målrettet på at få gode karakterer. I folkeskolen skal du i dag have et karaktergennemsnit for at komme videre i uddannelsessystemet. Og vi har længe været vant til, at vi på ungdomsuddannelserne skal have et godt karaktergennemsnit for at komme på universitetet. Som det nyeste indfører man nu nogle steder et minimumskaraktergennemsnit som adgangskrav for at kunne starte på sin uddannelse. Studiemiljøundersøgelsen viste i 2017, at de studerende på Aarhus Universitet var blevet mere stresset og mere presset. Vi har i nogle år nu hørt om hurtigere gennemførsel, og hvis ikke vi når det inden for tiden eller inden for de givende forsøg, så mister vi vores levegrundlag og risikerer at blive smidt ud af vores uddannelser. Det kan jeg godt forstå, både stresser og presser. Jeg har godt tænkt mig, at vi huskede os selv og hinanden på, at man altid lærer noget. Det er for lidt over et år siden, skrev min bacheloropgave, var min læringskurve stejlt opadgående. Min eksamensmakker og jeg brugte mange timer på at læse, undersøge og nørde teori. Vi lærte begrænsningens kunst, og vi interviewede og transkriberede i, hvad der virkede som evigheder. Jeg tænkte, at 12-tallet måtte være lige inden for rækkevidde. Jeg fik 7, men det var her, jeg lærte allermest. Jeg lærte, at karakteren ikke var et udtryk for, hvad jeg havde lært eller ikke lært. Den var et udtryk for, om jeg havde ramt indenfor og opfyldt læringsmålene. Som uddannelsesvidenskaber skulle jeg måske have gennemskuet det lidt før. Men det var først efter denne oplevelse, at det gik op for mig, at karakteren ikke er det vigtigste, og at det ikke er inden til eksamen, at jeg lærer mest. Jeg synes grundlæggende, det er godt, at vi har læringsmål til hvert fag. Det er både godt for den studerende at have et udgangspunkt,
og at det er godt for underviserne at have noget at vurdere efter. Det er en sikring for begge parter. Jeg mener dog, at det vigtigste er, at vi anerkender, at der altid er læring, selv når vi ikke opfylder læringsmålene. At vi kollektivt italesætter, at 12-tallet ikke er det eneste udtryk for, at man kan noget. Gennem mit uddannelsesforløb har jeg lært mest, når jeg har deltaget i mit studie, når jeg har fordybet mig, og når jeg har fået vejledning og feedback. Og når jeg engang imellem har taget en reeksamen eller to. Erkendelsen af, at man nogle gange ikke kan leve op til de krav, der er stillet, og de forventninger, man har til sig selv, og at være okay med det, den læring ville jeg aldrig have været foruden. Jeg har dog lært allermest som studenterpolitisk aktiv. Jeg har lært at sidde med i uddannelsesnævns- og akademisk rådsmøder. Jeg har lært at sidde med til studenterrådets fællesrådsmøder, hvor jeg har med studerende på tværs af universitetet, som brænder for og interesserer sig for vores universitet. De ting, jeg har lært under lange møder og faglige diskussioner og stimulerende samtaler i mindre formelle sammenhænge, det er ting, jeg aldrig ville kunne lært ved at læse i en bog. Jeg kan være urolig for de studerendes mulighed for at lære noget af det, der er allervigtigst. Særligt, hvis det eneste, vi fokuserer på, er hurtig gennemførsel og høje karaktergennemsnit. Og også ideen om, at det vigtigste at lære, det står i studieordningens læringsmål. Mit ønske og håb for fremtidens Aarhus Universitet er, at vi igen bliver mere fokuseret på vejledning, og at vi husker, at der ikke er læring i en karakter, medmindre den er opfyldt efterfulgt af en konstruktiv feedback. Jeg er sikker på, at med så vidende et universitet, som det vi er en del af, så lærer vi alle sammen noget, lige så snart vi taler sammen. Med disse ord vil jeg sige stort tillykke til Aarhus Universitet med de 90 år. Tak for jeres tid og rigtig god årsfest.